Og nu filmer den. Det kan være, du skal have lidt mere forfra, sige. Så du kan give den mod, altså sådan ind på Ja, Jes. så er jeg ikke. Altså, Sådan der. jeg kan sagtens med 9. 10 det er sådan lige overkanten. Ja, mine damer og herrer, velkommen til. Jes han sidder så her i gang med at tælle. Og Jes, kan vi lige tage her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, klistret lidt. Og nummer 9, yes, og en sulten hund nedenunder, hvis det går galt. Vi er klar. Ja, sådan skal det jo gøres. Kan vi få en 10. på? Jeg kan godt prøve. Jeg er bange for, at det ikke lykkes. Ja, den er semi godkendt. Den 10 ligger lige det, man kalder på vippen. Kan du få dem ind i munden igen? Så er den godkendt. Det kan du sgu. Det er i orden, den er godkendt. Skal vi lige tælle dem? 1,